Wow. Jamen, kunne holde og velkommen tilbage til kanalen, det er Tobias. Jeg er i gang med faktisk med noget mere Battlefield Bad Company 2. Nu fik jeg sådan selv lyst til at, egentlig at fortsætte lidt historien af mig selv, fordi jeg synes simpelthen, det er et fantastisk fedt spil og fed historie, der egentlig... det er med, at der blev udviklet det her lidt specielt våben under 2. verdenskrig, som vi så der i den første video med den her, jeg tror det er The Black Weapon, eller hvad fanden det var for noget af ham der, japaner han kaldte det. Og de her kære drenge her, de er garanteret at blive sendt ud for at finde ud af, hvad det egentlig er for noget, hvad russerne de egentlig har fået fat i og pynser på. Så nu skal vi jo egentlig bare i gang med noget videre, kan man sige. Nogle flere, kan man sige, missioner her for at finde ud af, hvad er det egentlig, vi skal? Og hvad er det egentlig, vi kæmper for? Hvad er vi egentlig er ude at finde efter? Hvad er det for nogle russerne har gang i? Og stadig med den hverdag, der desværre er lige oppe i verden, jamen så sådan, så kan man bare meget, meget tæt på med det her spil her, ikke? Men spillet her, det er fyldt med humor og fyldt med alvorlighed, så det er jo rigtig, rigtig, rigtig fedt. Så nu skal vi egentlig bare ud og finde ud af, hvad fine vi skal her. Heart of Darkness sidder næste mission her. Og der er en Space 12, som er collectible, kan jeg se, og to income stations, man kan finde, tror jeg. Og vi bliver sendt til Bolivia. Som lidt anseneri end det kolde Europa, vi havde gang i der lige før, ikke? Oh, fedt. Hvor godt. Wow. Jeg misser lige. Åh, hvor godt. Jeg havde helt glemt, de havde ham der, den psykopatpiloten der ved os. Vi vil sætte af i junglen. Det er fedt nok. Åh, hvor godt. Beauty. Nej, jeg går lige sammen med Sweet. Jeg tror, det er Sweetwater, han hedder ham, når det går foran mig der. Hvad har vi som våben? Åh ja, det fik jeg ikke lige lavet om på. Kan vi gøre det? Options. Og noget on foot her. Crouch. Press key. Det er okay, jeg behøver ikke at change camera. Så det er fint nok. Prøv at se, om det virker. Yes, yes. Vi er med dig, George. Prøv at se her, hvad vi skal. Vi har nået dertil. Bedt nok. Se så godt ud, det der. Which way? Hvor er det lige kommet, drengene? Både vind. Nogen. Eller er der? Nope. Ja. Der er ingen mere. Two bodies. That's it. We're wasting our time. No, wait. Jesus.
Jesus Christ, the guy is fucking dead. We're gonna get pinned down waiting for CSI New Jersey here to tell us what we already know. The choir is still alive. They would have taken these bodies otherwise. Yeah, det kan man måske benåde om. Ja, når man sat ind der alene, så... Så... Du havde den ikke, er der? Er der flere derovre? Goddammit. Der er nu. Der er nu. Jeg er med der. What? Jeg skød ham ikke i hovedet, hva'? Hvordan der? Det var også godt, det der, Tobias. Nope. Der er den ene gang, der. Kom nu. Nope. Der er også godt igen. Goddammit. Kom den tilbage igen. Nu tager jeg lidt. Nope. Det er jo utroligt. Kom nu, Tobias. Hvad den der? Ikke der var spæsthold på noget. Ja, det er et spørgsmål, om de på noget, jeg ved. Det er noget regn nu også. Det vi skal huske på, det er, at jeg spillede her helt tilbage fra 2010. Vi siger, det er over 12 år gammel. Men alligevel, det har også stor en fanbase, at selv folk, der har spillet det efter, længe efter 2010, er stadig ikke... Oh, fucked up. Why are they just watching us? Wait, I saw it too. Oh, there was something up there. Yeah. That fucked up. Did you see it? No. Maybe. I don't know. I see it. Whoa. I've had another pen there. Like it.
Let's go. Døde alle sammen. Fik vi dem? Jeg tror, vi fik den dreng. Op her. Åh. Oh. Åh, oh, der kommer mange nu. Station. Nice. Any weapons we find from now on, we can equip whatever we have found from crates like this. Okay, så det vil sige, hver våben jeg har fundet, hvis jeg indtil videre spil, det kan jeg simpelthen få fat i. Okay. Min primary, det skal stadig være den der. Og min secondary. Så er den LMG. Ja, tænker jeg nok. Prøv at se. Er der flere herinde? Yep. Jeg tror, vi har fundet båd. Yeah. Sweep and clear logging camp. Okay, det er det, vi gør. Jeg er lige på træer også, hvis det er okay. Ikke hvad? Det kunne han godt tåle, eller hvad? Hold da magle, mand. Holy moly.
Okay. Der er en dommer, eller hvad? Oh. Han rammer ret godt, ham der. Det gør jeg ikke. That's good. Oh my God. Hvad siger, se hvor han er. Derop. Det gør lidt ondt. Jeg har ikke spillet fodbold med en tynde. Ja tak. Hvad gør I så? Har vi jo holdt i pause, eller hvad? Upriver hed den næste del. Så det bliver spændende at se, hvad vi skal der. Nu kæmper vi os bare igennem noget jungleværk der, ikke? Og så skal vi så igennem... Ja, mere jungle. Ja, op til en sniper position, det... Jeg tror, jeg gjorde det. I guess that's our guy. Is that a Russian? Where are they taking him? En russer? Yeah, I don't know. But I got an idea of how we're going to find out. Marlo, we're going to try to get close. You snipe, take out the guards. Use the thunder to hide your shots. Is it wrong of me to say I wish I'd thought of that? Yes. We're Oscar Mike. Stay frosty. Okay, så vi skal bruge torden for... The target 7-2 wind 5 knots. Wait for the thunder. Headshot. Good shoot. All units move up. Copy that. Oh, pass på, drenge. Tango.
Good job, buddy. Yeah. Two more near the officers. Wait for them to get clear. Fire when ready. Double kill. Lige igen. Bare lige på, hvad sikker. Der har vi. Oh, det er nice. Så der er en her, hvad siger I? Jeg har set. My spidey senses were tingling. I wasn't raised in a suburb, you freaking mall rat. Hey, hvor hygger sig. Der er en der. Good work, Marlo. Disarmed. The hell? A flood buying. Oh my god, dang. Helt ærlig, man kan ikke bare lade jer gå rundt og så ske. Oh my god. Oh my god. Hvor er det? AK-971. It's cool. And, okay, hvad så? Dug in here like an Alabama tick. Og det der er en fuld... Den der reference til Predator 2, eller Predator-filmen, der der bliver også sagt, we dug in like an Alabama tick. Son of a bitch has dug in like an Alabama tick. Jump down into that riverbed over there, and we pin him down. Then you hit him from the side. Det gør jeg så. Lol. Knap så lol. Kunne være hernede, uden. Hvad er det, han gjorde? Holy! Lille hvad? Jeg vil lige... Skud fra. Åh. Oh. Her var han. Altså.
ganske udmærket sniper, den der. Fik ham. Move into surveillance position. Surveillance position. Det er ikke nemlig gået ham der. What the hell? You okay, Frisk? Shit. Enemy infantry. Over on the other side. Det er udmærket det her. Hvis du får. Wow! Jeg var faktisk meget godt ramt alligevel. Ganske udmærket sniper, hvis jeg vil sige. If I may say so myself. Der er en allerede løb. Oh my god. Vem på mig? I skal også bare altid angribe uden mig. Hvad sådan af, var det der? Det er lige her. Det er pusten igen. Hold da meget, mand. Nu vil vi fyret bønder af, mand.
Ja, tak. Godt, det der. Jeg tror, chanten er gået lidt amok her. Jeg er ikke helt, der var ingen. Oh my god. Jeg kan ikke se, om man skal bruge den. He's over there. Men derovre. He's over there. Åh, her er det godt. Wow, wow. Hvis I bare sørger for at holde den der fra mig, så skal jeg nok sørge for at få den der. Det gør vi. Haha. Det var bare lidt mærkeligt med sådan noget. Det er lidt ældre spil. Det kan jo være nogle glitches, simpelthen. Åh, oh, der var lige en tilbage der. Ja, jamen, ja, det var nok helt. Uha. Høj. Ja, måske jeg gav mig lidt. Det er ikke fordi, jeg spiller kedeligt som sådan, men jeg har bare haft nogle nætter her, der ikke har været så sjov for mig. Sådan. Jeg på grund af at have haft det bøvl med min mave og sådan noget. Men jeg skulle gerne være over det igen i hvert fald. Der var det her våben her, som vi så, som vi fik en, hvad der er, trap, tror jeg nok, det var sådan, vi fandt i starten. Og slutningen af første video, og starten af første den her video, cirka. In space. Crack the sky. Nu har vi lige load her. Gaming har fået en skar. Fedt nok. Kan man unlock her. Godt så. Jeg sætter den bare lige der. Sådan skal det være. Jamen, jeg håber som sagt, I nyder at se mig spille Battlefield Bad Company 2 her i historiedelen. Jeg ved ikke, om der stadig er... Det kan være, at jeg prøver at hoppe ind og prøve, om der stadig er en god omgang af multiplayer day på et tidspunkt. Men lige nu der er jeg faktisk meget interesseret i bare at få spillet det her spil her, kan man sige, selvfølgelig i historiedelen. Så hvis I også synes, det er fedt at se, selvom det er et spil, der har været over 12 år gammel, så er det stadig et stort fedt like efter videoen. Så laver jeg da selvfølgelig klart flere videoer med det. Så jamen, det eneste, jeg kan sige, er bare blive ved med at følge kanalen. Der kommer alt muligt, der er både gys, der gru, og der er sjov, der er spas. Der er alvorlige små ting og sådan noget der. For eksempel det her spil her med den her baggrund, spillet har, og så med den baggrund, vi desværre lever i lige i øjeblikket. Ja, så er det lidt alvorligt, kan man sige, ikke? Men sådan der, vi håber på det bedste. Det er det eneste, vi kan gøre. Så det eneste, jeg kan sige, det er selvfølgelig, at vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Vi ses næste video. Jamen, det er fedt.